Film nu. Så filmes der? Vi sådan, lighter den her, hvis der er. Det burde altså kunne. Ej, selvfølgelig kan det. Der er ingen tvivl om, det virker. Sebastian, hold op. Ja, stop. Første gang. Det rammer ikke pladen jo. Får du sigt? Ja, ja. Du stikker dig, ikke? Du stikker dig sådan. Okay, det stiller du på mig. Okay. Så er klart. Nej! Det er jo det. Øj, jeg tænker. Prøv at vende stand op. Nej, ikke en skid. Det var blevet en bøjtlæg. Hvor det hæber, det rammer. Og ødelægger de her tumor. Hold kæft, det. Jeg har prøvet at sige. Drenge, på det der. Ej, vi kom der. Ej, det er ikke kraft, det er ulækkert. Hvad siger du?